der stjal biler og knaller, og jeg var aldrig hjemme. Og så gik jeg tit ud om aftenen. Og jeg gik heller ikke i skole. Og så gør jeg også, hvad det passer mig. Der er børn, som skades udviklingsmæssigt i fosterstadiet, ved fødslen eller i deres første leveår. Skaderne gør, at de hele livet får svært ved at begå sig blandt andre mennesker. Deres sansefunktioner er svækkede, og derfor har de heller ikke nogen klar oplevelse af hverken egne eller andres behov. Deres sociale tilpasning bliver mangelfuld. De bliver oplevet som værende egocentriske og får ingen forpligtende kontakter med andre. I vort samfund skal der være plads til alle, og det er samfundets opgave at hjælpe de udviklingsmæssigt hæmmede. Børn kan være fejludviklede på mange måder. Nogle har fejl, som ikke umiddelbart er synlige. Det gør tilværelsen ekstra vanskelig for dem. Andre mennesker kan ikke umiddelbart forstå deres problem. Tidlige følelsesmæssige skader kan ikke helbredes. Men børnene kan lære at leve med deres handicap, hvis de gennem en målrettet behandling indstilles på at rette sig efter de leveregler, der gælder i vores samfund. Himmelbjerggården er et behandlingshjem for tidligt følelsesmæssigt skadede børn. Her er der gennem mere end 30 år samlet erfaringer om, hvordan man kan hjælpe disse børn til en tålelig plads i tilværelsen. Hvordan oplever børnene selv deres problem, og grunden til, at de er kommet på Himmelbjerggården? Det gider jeg ikke svare på, fordi at jeg kunne ikke være i den anden skole. Så slog jeg alle de andre børn og skolelæreren. Fordi at børnene det var for store til mig på den anden installation. Også fordi jeg røg cigaretter. Fordi der ikke rigtig var nogen skole til mig, hvor det andet sted, hvor jeg boede. Og så kunne jeg ikke, så var det eneste sted heroppe, hvor jeg kunne bo. Fordi jeg ikke kunne engelsk derhjemme. Det gik ikke så godt med mig og min mor, da jeg boede hjemme. Fordi jeg havde problemer med min skole. Jeg blev drillet, og jeg havde problemer med lektier. Og jeg havde det ikke godt sammen med min bror. Og mange ting havde jeg det ikke godt med. Fordi jeg kunne høre, hvad min mor sagde, og så fordi at jeg kunne gå i en almindelig skole, fordi jeg gik og slog de andre børn og sådan noget. Jeg kunne høre, hvad min mor sagde. Hun skulle sige det 20 gange, før jeg hørte efter. For Himmelbjerggårdens børn begynder dagen 6:30. Der dækkes op til morgenbord på en af institutionens 3 afdelinger, Buen. Børnene samles, inden man sætter sig til bords. Dem, der ved, hvilken dag det er i dag, kan de række hånden op? Jette, hvad dag er det i dag? Nej, det er ikke mandag. Så Jonas, hvad dag tror du? Det er torsdag, ja. Og dem, der ved, hvad vi gør om torsdagen? Hov. Det ved I alle sammen nu. Kimi, hvad var det så? Gymnastik. Ja, I skal have gymnastiktøj med. Når børnene kommer på Himmelbjerggården, er de 6-12 år gamle, men på mange punkter er de som småbørn. De har lidt nederlag i en verden, der var alt for stor og uoverskuelig for dem. Nogle magter ikke at sortere deres sanseindtryk. Lyde og synsindtryk flyder sammen og gør det vanskeligt for børnene at koncentrere sig og opfatte tingene hver for sig. Barnet kan ikke samles om en bestemt opgave i længere tid og lærer ikke som andre børn af sine erfaringer. I det daglige arbejde sættes der nogle snævre grænser for, hvad børnene må og skal. For udenforstående kan det virke meget styrende og firkantet. Hensigten er,
at gøre deres verden lille og overskuelig, så de kan få fodfæste igen og føle sig trygge. Ja, du går lige ind og kigger. Har du hjemmeskolen med? Det har jeg her. Det har du dernede. Det var godt. Pip, pip, pip. Det er Hattedag. Så det går ikke, den kører. Mange af Himmelbjerggårdens børn har allerede taget skade under graviditeten. Der kan være opstået skader i barnets nervesystem af mange forskellige grunde. Det kan fx være fejlernæring, et eventuelt alkoholforbrug hos moren eller stresspåvirkninger. Hos halvdelen af børnene har der været fødselskomplikationer, og mange af dem er født for tidligt eller med lav fødselsvægt. Disse forhold er med til at hæmme børnenes psykiske udvikling, så den foregår langsommere og mere sårbart end normalt. Vi starter lige så langsomt. Kom, løb stille. Er det flot? Sæt vi farten ind op. Flot. Så det er 3 stop. Lige med. Prøv at han er ny. Jimmy. Op ned. Ja, kom. Giv dem at se den op. Så klapper vi foran. Himmelbjerggårdens børn har fra starten ofte store problemer med at styre arme og ben, og med at få sanser og nervesystem til at fungere. Følenerverne giver forkerte meldinger til hjernen. Nogle kan ikke føle smerte, andre skriger bare, de kommer under en bruser. En del kan ikke skelne, om de er sultne eller trætte, og kan måske ikke mærke kroppens balance, hvilket gør dem kluntede og usikre. Optræning af sanser og motorik er en væsentlig aktivitet, især for de mindre børn. Træningen af deres krop stimulerer også børnenes almindelige udvikling og gør dem mere modtagelige for indlæring. Så tager lige en tur ned på foden, under foden. Godt. Så sætter bolden op på numsen igen. Så kører jeg ud af det andet ben ned til låret. På låret, Jette. På låret til Jette. Nej, låret. Hos mange af børnene forstærkes de skader, der er opstået i graviditeten eller ved fødslen, af sociale belastninger i familien. Moren har ofte selv haft en svær barndom, og i nogle tilfælde psykiske sygdomme. I mange tilfælde er faren ude af billedet, eller uvillig til at påtage sig sin del af forældreansvaret, så moren er alene om opdragelsen. Således kommer barnets første leveår til at foregå i ustabile rammer, hvor der mangler det, som skaber et trygt familieliv. Det går ud over det nære mor-barn-forhold, som er så væsentligt for alle senere sociale relationer. Barnet får svært ved at lære sine omgivelser og går helt i baglås over for hverdagens krav. Det bliver nemt ophidset, og det kan da være meget voldsomt og påføre stor skade på sig selv og andre. Samværet med andre børn og voksne bliver problematisk, og ofte har børnene været opgivet af flere børnehaver og skoler, oplevet at blive fjernet og haft mange skift i den gruppe voksne, der omgiver dem. Nej, vi må ikke lave noget på det, for sådan kan du fatte det. Lad være, Daniel. Gider du? Mere. Og 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej, det var ikke rigtigt. Det var ikke rigtigt. Så var det skulle. Tag 4. Nej, du skal ikke tage 4. 7. Ja, du tager 7. Det er det, der er i det hele. Sådan. Og så... 10, 20, 30, 40, 60. Ja, det var det der. Hvilken af de ord kommer først? Det var A, så skriver du den først, og så skriver du den her. Nummer 9. Så skriver du, ja, det med B, og så skriver du det.
Med G, ikke også? Du skal ordne med alfabetisk orden her. Nej, du skal skrive. Børnene kommer til Himmelbjerggården med et skolestandpunkt, der ofte er flere år bagud for deres alder. Ikke på grund af manglende begavelse, men fordi de har så svært ved at koncentrere sig, og fordi evindelige konflikter med lærere og skolekammerater har gjort skolegangen til et stort nederlag for dem. Undervisningen foregår på små hold og individuelt i forhold til det niveau, eleverne er på. Ved at tage udgangspunkt der, hvor eleverne er nået til, og så stille kontante og overskuelige krav til dem, forbedrer de meget hurtigt deres kundskaber. Den tegning, som her er på. Ja, og du kigger der og skriver nummeret. Nej, hvad skal du der? Målet med undervisningen på Himmelbjerggårdens skole er at bringe eleverne til det niveau, der svarer til deres alder, så de senere kan følge undervisningen i en folkeskole. Steffen, vil du komme op og læse for mig? Ja, det vil jeg også. Jeg må godt lige komme ind her. Jeg er færdig med bogen. Blev du færdig? Flot. Det er lige efter, om de er rigtige. Vil du finde den tid, du skal læse på for mig? Jeg har ikke fået læst. Kan du ikke læse, sagde drengen, og nu var han. Hvordan oplever børnene selv deres udbytte af opholdet på Himmelbjerggården? Jeg lærer op for morgenligt, og jeg lærer at gå bedre i skolen og få bedre hjælp. Og så får jeg lov til mange flere ting. Og så går det også bedre. Jeg får det godt udmærket. Jeg stjæler heller ikke mere, ligesom jeg gjorde før. Det gør jeg ikke. Og så går jeg også i skole. Jeg lærer mange ting ved at komme herop. Nu går det også bedre, når jeg kommer hjem og besøger derhjemme i weekenden. Man får det godt, og man lærer at regne og læse. Så skrive. Så får du ikke faldet vand, Martin. Ikke også? Jo. Ja. Per og Ken, når I fanger de der karuster, så skal I lukke dem ud igen, når I er færdige med at fiske. Ja. Og så er der ved med at signere haletuserne over ved hegnet, ikke også? Ja. Igennem hele opholdet er det en vigtig del af behandlingen, at alting struktureres og sættes i faste rammer. Selv det mest spontane er aftalt og overvåget. Det skal ses i lyset af, at mange af disse børn hjemmefra ikke har lært at overholde faste regler. Selvom de er 8 eller 9 år, har de måske aldrig lært at spise og sove regelmæssigt, tage tøj på, lege osv. De oplever det som en lettelse, at der er voksne, der tager ansvaret for dem og sikrer, at reglerne bliver overholdt. Det har gjort, at du kunne have slået mig hjem. Nej. Jo. Har du løsnet den møtrik, der sidder om på den anden side? Den her. Der sidder en om på den anden side. Har du løsnet den? Ja. Hurtigt gør. Jeg tror, du skal prøve den anden vej, og så med den runde i stedet for. Prøv at tage den runde. Den anden er med nøje, den er bedre. Vil du prøve den? Så lukker den lige luften ud. Hverdagen på Himmelbjerggården rummer også en række praktiske og overskuelige arbejdsopgaver. På afdelingen Gammelgård holder børnene for eksempel deres egne cykler i stand. I cykelværkstedet finder de ud af, at de faktisk kan klare mange ting.
Det giver dem små succeser, der har stor betydning for deres selvopfattelse. Du skal ikke gå ind i hopperummet, Henrik. Du skal gå derind, så skal jeg have en sofa. 5. Hvor mange? Så mig og min baby, vi var på den igen midt om natten. De gyldede gasskænden vinduerne. Hver dag skal børnene have en række positive tilbud og oplevelser. Det stimulerer den udvikling, som af mange andre grunde er hæmmet. En fast ugentlig aktivitet for børnene på afdelingen Bines Hjem er en svømmehalstur. Og når I er vasket, så skal vi lige se, at I ser ind over det hele. Ja. For der er ingen, der går ind, før I får lov til at gå ind? Nej. Er I med? Ja. Okay. Thomas, start bare med at gå. Turen til svømmehallen er ikke bare underholdning. Før børnene kom her, har de tit oplevet at blive udelukket fra andre børns leg, fordi de ikke havde lært at gøre de samme ting som andre. Mange af børnene har ikke lært at bruge deres krop tilstrækkeligt. De voksne styrer situationen og giver dem ro til at lære det, de ellers har opgivet. Jeg kan godt lide at komme i svømmehallen. Vi har det sjovt, og vi både svømmer og springer fra etteren og treeren. Inden jeg kom på Himmelbjerggården, kunne jeg slet ikke svømme. Faktisk var jeg bange for vand. Himmelbjerggården ligger i det midtjyske Søhøjland. Efter en vandretur ned ad skovstierne kommer man til institutionens søgrund, hvor Himmelbjerggården har nogle kanoer liggende. Det er godt. Vi skal ud og sejle i kano. Hvem af jer har 200 meter mærke? Rasmus Holmgaard, har du? Nej. Har du ikke svømmet 200 meter? Jeg svømmer 400. Du svømmer 400 meter, godt. Hej sammen, det er godt. Jeg har 5, men jeg har kun 400 meter. Rasmus, hvem sejler du med? Holmgaard. I to i sejler? Ja, det finder vi ud af derhen. Hvem sejler du med? Knudsen. Knudsen, det er godt. Og I to sejler I sammen? Ja. Det er godt. Så skal vi hen ad kanoerne i vandet. Og inden vi går ud, så skal der redningsveste på. Og jeg skal se, om redningsvestene de sidder i orden. Er det i orden? Ja. Og vi hjælper hinanden derhen. Der står størrelse i redningsvesten. Er det i orden? Ja. Vi går derhen. Det er altså bedst at sidde deroppe, når man står. En tur gennem skoven eller ude på søen er en god ting for at få urolige sjæle og kroppe til at slappe af. Det er også både social og fysisk træning.
Børnene har hele tiden brug for at lære almindelige omgangsformer, at beherske deres impulsivitet og fungere sammen med andre. Normalt opholder et barn sig på Himmelbjerggården i 2,5 til 3 år. Hele tiden arbejdes der på at udvide den verden, barnet kan klare sig i, og mange af de større børn har gode oplevelser med at deltage i fritidsaktiviteter uden for institutionen. Ridning, ungdomsskole, gymnastik og fodbold er nogle af de aktiviteter, børnene går til i de lokale klubber i Ry og Gammel Ry. Thomas! De er til at holde til at spise her. Ja. Per og Thomas, kommer I ind? Ja. Okay, Benjamin, du sætter dig ind her. Ja, jeg skal stille her. Ja. Jeg vil også. Godt. Har I hjælpesko på? Ja. Godt. Så sætter jeg lige ordentligt og stille. Nej. Sæt jer lige stille og roligt. I har vasket fingre alle sammen? Ja. Godt. Den her vej. Okay, sæt jer over. Endelig, jeg er nemlig rumsteret med sulten. Igennem hele opholdet på Himmelbjerggården har den voksne hånd i hanke med små og store ting. Børnene skal over en kort periode lære en masse af de helt elementære færdigheder, som andre børn for længst har indarbejdet. At kunne modtage en besked uden at blive hidsig, at kunne sidde stille, at kunne sætte sig til et spisebord i fred og ro. At tørre i solen. Men vinden fra havet var så kold, at han gøs, og hans næb klaprede. Lille gule Ellen havde helt tabt modet. Han sang ikke mere. Nu græd han. Det kan jeg godt forstå. Jamen, den er overhovedet ikke færdig, for der mangler nogle sider. I den her? Ja. Den er færdig, nej. Kan du se? Nej. Mange sider. Så skal der være der en slutning. Jamen, det er også været en slutning. Hvad var slutningen på historien? Den her. Hvis det skulle være sådan et stykke papir, hvor der ikke var noget på. Nej, prøv at høre. Slutningen på historien, hvad var det? Hvad var det, jeg læste? Det sker mig selv, at den lader tage fat og sang. Hvad skete der med den lille Elling til sidst? Ja, den lader tage fat med en fisk. Ja, men den var kommet hjem i andedammen igen. Mm. Og det var slutningen på historien. Ja, det var altså også godt. Ja. Nå, det er du klar til? Skal sove? Ja. Det var godt. Skal jeg smøre dig lidt? Ja. Skal du lige vente om, ikke også? Ja. Sådan. Prøv at vente sådan helt om, så skal jeg smøre dig på ryggen. Ja. Så er vi tigeren heroppe så længe. Ja. Skal du have lidt massage? Ja. Tror så, du vil sove godt? Ja. At være tidligt følelsesmæssigt skadet er et varigt handicap, som gør, at børnene ofte får en vanskelig tilværelse. Kontakt med andre mennesker bliver ved med at volde besvær, og de er sværere end andre ved at fastholde mål i livet, skabe et familieliv osv. Hvordan oplever børnene selv deres chancer senere i livet? Det ved jeg, jeg kommer nok til at klare mig udmærket. Jeg kommer til at være ordentlig. Og min mor skal kun sige tingene en gang til mig. Sådan, jeg hører efter, hvad hun siger, og gør det, hun siger. Det er lidt svært at sige det, fordi jeg ved jo ikke, hvorledes det skal gå. Men jeg ved i hvert fald, at jeg vil ud at besøge min mor, hvor hun bor nu. Jeg kan gå tur med mig selv, og jeg kan cykeltur med mig selv. Skal jeg bare have fundet et hus, der man kan bo i.
Jeg skal bo på en campingplads med en campingvogn og et fortelt. Jeg kommer vel til at klare mig meget godt. Det ved jeg ikke, altså. Det kan godt være, jeg gør det. Og måske ikke. Men det tror jeg gør. Ligesom alle andre. Håber jeg. Som samfundet ser ud i dag, er der god grund til at tro, at antallet af børn med tidlige følelsesmæssige skader ikke vil falde i de kommende år. På Himmelbjerggården kan børnene lære at leve fornuftigt med deres vanskeligheder, så de bedre kan klare sig som voksne. Efterundersøgelser af behandlingen viser, at færre af børnene kommer i konflikt med deres omgivelser som voksne. For mange lykkes det at komme over de svære år fra 14 til 30, og ofte får de derefter større modenhed og sammenhæng i tilværelsen. Derfor er det vigtigt at hjælpe så tidligt i livet som muligt.